Godmorgen og velkommen tilbage til Godmorgen Danmark. Det her, det er onsdagens sidste afdeling af programmet, og I kan godt glæde jer, fordi nu vi vil gerne præsentere jer for et lille klip, som man bliver i rigtig godt humør af. Se en gang her. Det her, det er et egern. Det kan de fleste af jer se. Det er meget tamt, og det hedder Tintin. Det er et egern, som blev forladt af sin mor som lille. Og derfor så blev Tintin her adopteret af Dickon Andersen og hans familie. Prøv lige at se, hvor sød den ser ud. Det er jo ikke et normalt kæledyr, men prøv at se. Egernet Tintin er jo fuldstændig tam. Det er faktisk en historie, Ida, som har spredt sig til hele verden. Det er blevet en international historie, kan man vel godt sige. Frankrig, USA og så videre. Har fået øjnene op for denne her historie om Dickon og Tintin. Og Tintin er faktisk også så populær, at han har fået sin egen Instagram-profil, hvor over 30.000 følgere kigger med i hans daglige liv med sin danske familie. Og nu kan jeg så heldigvis sige godmorgen og velkommen til dig, Dickon Andersen. Tak. Prøv at fortælle historien en gang om, hvordan Tintin blev en del af din familie. Jamen, jeg gik rundt ude i min have, og så hørte jeg et lille bump i min græsplæne, og så vendte jeg mig om, og ja, så lå der sådan en lille baby på min græsplæne. Jeg kunne så se moren komme ned for at tjekke op på ham, og måske hente ham. Så jeg trak mig ind i min altandør og lukkede igen. Men hun kom så hen til ham og snusede til ham og undersøgte ham, og så løb hun så sin vej igen. Så det kunne jeg ikke have på mig. Så jeg gik ud og tog ham op og kunne så se, at han havde fået en stor fling ned igennem brystkassen. Så jeg prøvede jo at ringe til Dyrevelforeningen og dyrlæger og så videre for at høre, hvad skulle jeg stille op med ham. Men det år var de åbenbart overbooket, så ja. De anbefalede, at jeg lod naturen gå sin gang. De sagde faktisk, at du skulle lade ham ligge derude. Ja. Men det kunne du ikke gøre. Hvorfor ikke? Jeg så lidt mig selv i ham, og nu havde jeg ligesom taget ansvaret til mig, og ja. Hvordan så du dig selv i Tintin der, da han lå der og var sådan lidt hjælpeløs? Ja, men det er lidt svært at forklare, ja. Men han var bare sådan en lille uskyldig en, som ikke fortjente bare at blive efterladt. Ej, det kan jeg også godt forstå. Det må da også være svært, når man står der med sådan en dyreunge, som er ved at miste livet sammen der. Det der menneskeligt i hvert fald at hjælpe, det kan jeg godt forstå, Dickon. Vi har faktisk spurgt vores faste ekspert her i Godmorgen Danmark og biolog, Anders Kofod, om det der med at have et egern som kæledyr. Prøv at høre her en gang, Dickon. De er jo super hyggelige at kigge på, men man skal altså også huske, at de jo i virkeligheden bare er en rotte i en elegant pels. De er jo gnavere, så de har altså også nogle tænder, der kan levere et ordentligt bid. Men bortset fra det, så er de jo drøn nysgerrige, de er intelligente og de er sociale. Hvor lang tid har du haft Tintin nu, Dickon? Lidt over 2 år nu. Og hvad betyder han for dig? Hvad er han endt med at betyde for dig og din familie? Ja, han giver jo også inspiration til at komme op og komme ud og gå i skoven. Og, han laver små nejestreger, så vi kan lave andet end at smile og grine af ham. Og ja, han er vores lille lyspunkter i dagen. Vi ser nogle billeder, som man også kan se inde på Tintins Instagram-profil. Han ser jo meget tam ud. Hvad har du gjort for at træne Tintin til at blive tam? Jamen, han har altid været en lille kælepotte, lige fra da han var lille. Så der er ikke så meget, der har ændret sig over årene. Du kan faktisk også håndfodre ham, og Tintin spiser samtidig med, at I også spiser? Ja. Hvordan det? Jamen, jeg bliver jo nødt til at give ham en lille portion ved siden af sig selv, fordi ellers kommer han bare nipser lidt af vores eget, jo. Så han må få sin egen lille tallerken, jo. Ellers kommer han og stjæler familiens det er præcis. Kan I lige se, hvordan det ser ud, når Tintin han spiser med hjemme hos jer? Good boy. Og som man kan se her, Dickon, så lufter du også Tintin i snor. Og det er faktisk for hans egen sikkerhed, fordi han er vokset op som tam og ikke kender de mange farer, der lurer. Hvad siger folk egentlig til, når de ser, at du har et egern som kæledyr? De fleste de er meget positive og nysgerrige og meget paf over, at de kan få lov til at se et egern så tæt på, og de vil selvfølgelig også gerne høre historien. Men der er selvfølgelig den lille procentdel, som bare kigger og skuler til en og tænker, hvad bilder han sig ind? Eller måske synes, det er en lille smule underligt også at se et tamt egern. Det ser man jo ikke så tit. Nu sidder han der på dine skuldre. Hvordan har han det egentlig lige nu med opmærksomheden, når der er kamera og lys, der er rettet mod ham? Kan du mærke det på ham? Lige nu har han det lidt varmt, og han tænker lidt over...
Han har det lidt varmt. Ja. Og nogle gange så er det sådan, at hvis han bliver en lille smule nervøs, så kravler han ned i din lomme. Lige præcis. Så han er ikke nervøs. Især hvis vi skal udenfor eller transporteres eller noget, så vil han helst være der. Det virker da som om, han er meget rolig herinde i studiet, heldigvis. Du har faktisk fået en særtilladelse til at have Tintin, ellers er det jo faktisk ikke lovligt at holde vilde dyr. Vores faste ekspert og biolog, Anders Kofod, han forklarer os, hvorfor det er, at man blandt andet skal passe på med at tage et egern indenfor. Som ungt egern, så er det meget kælent og meget opsøgende. Men du kan godt risikere, at når det bliver voksen og det bliver kønsmodet, at det skifter fuldstændig karakter og bliver frygtelig hissig, eller eventuelt kun kan lide dig som ejer, men hader alle andre. Egern, de kan blive frygtelig jaloux, hvis de har fundet på, at nu er du min partner for livet. Det vil sige, at alle andre er en trussel, og det vil sige, at de angriber samtlige af dine gæster og krasser dem og bider dem. Ja, lige præcis det her, Deacon, det var faktisk også en af dine bekymringer for 2 år siden, da du tog Tintin til dig. Hvor vild er han egentlig i dag? Jamen altså, jeg blev nærmest ekspert over nat, fordi jeg læste jo hele natten på, hvad man skulle gøre, hvad man kunne forvente adfærd og så videre. Men altså, heldigvis har der ikke været nogen adfærdsændringer. Jeg har 2 børn, og de kan begge 2 gå med ham og lege med bamser med ham og sådan noget. Så adfærdsmæssigt har han ikke ændret sig. Men alligevel, så vil du ikke anbefale andre at få sig et egern som kæledyr. Hvorfor ikke? Nej, det kræver rigtig meget opmærksomhed, og det kræver rigtig meget motivation, fordi de må ikke kede sig på noget som helst tidspunkt. Hvis de keder sig, så bliver de sindssyge. Så de skal motiveres hele tiden til at bide de rigtige ting og løbe og få brugt den energi, som de har, fordi de har meget energi, der skal brændes af. Hvordan får I så trænet ham? Hvordan får I brugt al den energi? Jamen, vi laver jo små udfordringer derhjemme, sådan noget med at komme godbidder ind i paprør og gemme dem hister her og gå ture med ham og lære ham kravle i træer og lege med bamser og ja. Hvor gammel kan Tintin egentlig blive? Jamen, så vidt jeg har læst, så er rekorden 16 år for et rødt egern i fangenskab. Men Hej, Tintin. ude i det vilde, der bliver de ikke ældre end 2 til 3 år. Nu er han jo hos dig i fangenskab, så kan det være, at du har glæde af ham i rigtig mange år endnu. Forhåbentlig slår vi rekorden. I er meget søde. Altså, kan jeg komme tæt på ham? Vil han gerne det? Ja, det vil han gerne. Jeg må nok se, om du har en god tid. Ja, jeg skal lige prøve at give ham en lille cashewnød her til sidst. Så vil jeg sige 1000 tak, fordi I kom. Vil du have sådan en cashewnød? Nej, det må du nok. Han er med, det må du nok hellere give ham. Og så kan man jo se meget mere til Tintin. Det kan man på Instagram under det profilnavn, der hedder Tintin the Squirrel. Der kan man altså se, hvordan det ser ud, når Tintin er en del af jeres familie og jeres hverdag. Han er også på Facebook og også YouTube. På Facebook, så der kan man bare se en berømt Tintin, et berømt æren, vi har besøg af i dag. Tusind tak for besøget, og held og lykke med ham. Ja. Tak for det. Fantastisk historie. Lola, du sidder med herover og har også lyttet med. Det lyder næsten som en lige så stor opgave, som at få en baby i familien. Ja, på mange måder. Stort set.